Robert. Belejligt, du kom. Mød min nye veninde, Bonnie. Hej. På lørdag, der har vi en lille whiny dining nede. Og Jollen og Bonnie vil så nøde gå glip af finalen. Du må gøre noget. I har vel tv nede på båden? Så tager I da bare jeres bokserkort med. Signalet ligger jo i luften. Altså, vi skal jo være ude på vandet, ikke? Så er det måske ikke lige så smart, at det ligger i luften. Det der signal. Med Boxer kan du tage dine tv-kanaler med dig overalt i landet. Og på vandet. Det kalder vi frihed til dit tv.